på Hypixel en minigame. Et eller andet, det hedder Cup and Crims, tror jeg det var. Det ser nej, fuck det ser OP og Sifi. Det minder meget om Counter-Strike, det her med at gætte på. Ja, de har taget det på Counter-Strike der, kan jeg se, og hvis skal ind nu. Det er det taget på Counter-Strike. Han er taget på Counter-Strike der. Fuck, det er godt egentlig. Okay. Okay. Oh my god, vi er criminals. Woo! Men velkommen til. Jeg har ikke sagt hej nu. Open shop. Vi skal have en... jeg kan købe den nu. Tornado. Men velkommen til. Dem som... det er lidt lang tid siden, jeg sidst har optaget. Det må jeg virkelig undskylde. Jeg har ikke haft tid til det. Faktisk. Eller jeg har haft tid, men jeg har ikke lyst til det, fordi der er kommet et nyt spil, der hedder det. Eller det har været der lang tid noget, der hedder The Frost. Og det er et lækkert spil. Synes jeg, men go. Bio her. Det ser fuck, det er godt. Det er godt, det her fedt jo. Criminal win. Ej, hvor er det fedt det her jo. Jeg skal se om jeg kan få en sniper på et tidspunkt. Ja. Jeg skal tænke, det er Eagle. Der skal her går. Fuck den yellow. Go. Skal vi vide, man løber hånd med knife? Nej, det kan man sgu ikke. Ude for nogle kills nu, skal vi gøre det? Let's go, take some kills. Eller hvad? Det er sjovt det her. Men ja, det er meget sjovt det her. What the fuck? Vi tager en sniper. Hvad? Nå. Hvad er han på? Ej, hvad? What? Jeg ved ikke, hvordan man skyder med den der sniper der. Fuck, hun påner hende der, bitch. Det er sjovt der. Og det er 1.8, siger bare, det er 1.8. Bare lige for at sige det, så det er ikke 1.7, der står også, I skal connecte til 1.8. Men jeg søger faktisk en SMP for søger, fordi jeg vil gerne ind og spille mere Minecraft nu. Jeg er begyndt at spille meget Steam-spil nu. Fordi jeg har fået det der Frost, og det skal måske også optage, og måske livestream siden da. Fordi det er faktisk mega sjovt, og jeg var lige at prøve det, fordi jeg købte det over Game for Game. Ja. Det hvor man køber alle de gode spil inden. Det var et meget fedt spil, og eller, det er stadig fedt spil. Jeg har ikke spillet så meget, men det er et meget fedt spil. Jeg var til at starte med, tænker bare på de kannibaler der. De må gøre et eller andet, de må skade et eller andet, det må skade meget eller et eller andet, tænker jeg bare. Ja, så lader det bare være. Nu vil jeg kysse. Seriøst, har det livet? Noobs. Okay, men jeg søger faktisk en SMP så, fordi jeg vil gerne ind på chunk. Meget gerne ind på chunk. Det er min mand, for helvede, det glemte jeg. Fuck fedt, der kniv med, hvor meget skade den egentlig. Fuck fedt. Ej, hvor er det fedt. Jeg elsker, det er min texture packs, bare lige for at sige det.
Oh, GG everybody, that is GG. Men ja, jeg håber virkelig, at det er nyt til med. Det er virkelig en kort. Det er meget sjovt spil, synes jeg, det her. Men jeg kommer til, hvis jeg gerne vil se flere med sådan noget, det er meget, det minder meget om CS:GO by Minecraft der. Men bare det for at vi spawner det. Men jeg håber virkelig, at I vil give et like, og jeg søger en SMP-server, som jeg selv vil vælge. Jeg vil gerne ind på, hvad hedder det? Hvad hedder det nu? Og jeg vil gerne ind på Chunk også. Fordi jeg kender godt James, så jeg vil gerne ind på det, fordi det er lidt længe siden, jeg har ikke spurgt, fordi jeg vil gerne lige... Jeg må gerne høre, om jeg overhovedet må komme ind, eller... Nej, det må du ikke heller. Det er fordi jeg lige ved den, fordi jeg vil gerne have været som... Jeg har været som Bad DJ, men jeg prøver lige så jeg klar hun. Okay. Men jeg vil holde, det er en lidt lang outro det her, men nok sige faktisk, jeg plejer at gøre. Men jeg håber virkelig, at I har nyt den her lille korte video, men en meget sjov minigame, synes jeg. Jeg synes, I skal gå ind og prøve det. 1.8. Men jeg håber virkelig, at det er nyt, hvis I husk at give et like og et subscribe, hvis I ikke har gjort det nu. Og så håber jeg bare, at vi ses i den næste dejlige video.